Velkommen til B-klassens årlige julestykke. Vi har gjort det sådan, at vi har læst det der traditionelle juleevangelium, som der bliver læst højt ned i kirken i morgen. Og der vil I sidde og sige, nå, det var ja, det var derfor, det var det lampen var. Yes, det blev skrevet lidt om i en lidt friskere version. Og jeg ved, at alle dem, der skal på scenen, og det er næsten alle sammen, de har rigtig ondt i maven og rigtig nervøse nu og kan næsten ikke få luft. Så tag rigtig godt imod B-klassens julestykke. Skal vi tage en drink? Jo tak, bare en rom og cola, så gerne. Jeg finder et sted, vi kan sætte. Vil have alle i hele verden tage til sin fødeby og lade sig indskrive. Er der nogle gode nyheder? Ja, Obama sendte en invitation til Folketinget. Og hvad vil det sige? Vi skal til vores fødeby i dag, Kjell. Ja, han vil tælle alle mennesker i hele verden. Det kan jeg jo ikke, jeg er jo gravid. Hold nu kæft, vi tager bare æslet. Hvorfor tager vi ikke bare bilen, når den ligesom først opfundet i 1800-tallet? Ja, så opfinder vi da bare toget. Næste station, Bethlehem. Næste station, Bethlehem. Vi skal ind, vi skal. Kunne da pisse i buksen. Jeg mener ikke, at jeg har noget plads med at blive bare som kigger. Jeg har lidt plads, men ikke ret meget. I min familie kalder vi alle drenge for MC Jesus. Det er fint nok. MC.
Okay, jeg må kende jer et stort møde, og det skal være født folket. I dag er der født frelser. Han er Kristus Herren. Og I skal til at finde barnet. I kalder lidt til Jesus. Prøv at tjekke hjem. Prøv at tjekke Bethlehem. Sikken fest, vi har haft nu i nat. Klokken og fester, og nu kom længere. Sikken fest, vi har haft nu i nat. Maria, hun sprang, og alle fester. Buster. Hvor skal vi hen, Buster? Vi skal til Bethlehem og med min nye ven. Du håber ikke, knalderen går i fisk. Nej, hvor er jeg på svin endnu? 1/5 liter tilbage. Din forsmor, hvor fanden har du ikke fyldt mere på? Jeg har ikke nogen penge jo. Hvor satan? Jeg har set en lykkefald derovre. Ja, det var sgu da mærkeligt. Lad os se, hvad det er for en. Hvad vil I? Barn! Ja, det er min nye lille søn. Jeg er lige blevet far. Næh, giver det gave med. En skrotter. Og hus forbi. Skal vi se en lille ven, ja. Hey, det er sygt. Ej, det ser sådan lidt det der. Ret lille. Han har ikke noget skab. Ja, fyldt op af indtryk, kan vi så gå videre til næste punkt på programmet. Om 3-4 minutter, så vil der lige være adgang ned til hallen. Ulla, hun er ude til med at sige. Så det næste programpunkt, det er nede i hallen. Så ja, B-klassen bliver lige hængende, vi skal lige rydde en lille smule op. Giv mig en stor hånd!